Nej. Kunne du også tænke dig at få en hund, der egentlig følger efter dig, der er høflig, der lader være at trække snoren? Det gjorde han, da det var, at vi fik ham i træning. Men du kan faktisk godt selv træne. Du kan bare træne nogle af alle de ting, som det er, at jeg træner inde på vores VIP Academy. Så det er du velkommen til. Du kan se, hvad det er, vi kan få ud af det. Vi har haft ham en lille uge. Han er en grå schæfer. Han hedder Jaros. Han er 14 måneder gammel og trak som en ondt år bare derudad. Så du kan faktisk selv træne det med at træne de helt simple 6 øvelser, som det er, at vi træner alle hunden i. Og jeg vil jo i bund og grund, vil jeg jo gerne have, at I selv gør det, hvis det kan lade sig give sig for jer. Så gå nu ind, giv det en chance inden ved det her. Der er så mange tusind mennesker, der er inde og se det her. Det er vi selvfølgelig glade for. Men hvis du vil have noget af det samme, så kan du også bare træne det. Og når jeg siger bare, så ved jeg godt, at det er. Jeg kan selvfølgelig gøre det på kortere tid, fordi det er mit job. Og det er jo det, jeg gør hver dag. Og han bliver trænet hver dag. Sammen med de andre hunde, der jeg har, bliver han også trænet hver dag. Og det kan I jo selvfølgelig ikke nå, fordi I arbejder alle de her ting. Det er helt med på. Men det gør jo ikke noget af ting, der tager lidt længere tid, når I selv gør det. Men det kan lade sig gøre. Jeg ved det. Det kan lade sig gøre. Så gå ind og følg Wendy og alle de andre, der er inde på. Der er jo flere hundrede videoer derinde om, hvordan er, at jeg egentlig gør det. Det er jo ikke kun de 6 øvelser, der er det. Vi er jo også gået videre derinde, hvor vi viser, hvad vi så ellers gør. Ikke? Så god træning til jer. Gå ind og meld jer ind. Giv den gas. Og så ses vi derinde. Det er orden. Hej. Ja, så kom.